let your motor running. Head out on the highway, looking for adventure, and whatever comes our way. Det trænede øje vil kunne se, vi har simpelthen vi har flyttet os, vi har skiftet location, som det hedder i filmsprog. Det er igen for at undgå, at fjenden han eller hun, kan det også være i de her dage, finder os. Så vi må ikke være for længe på det samme sted. Men vi kan hurtigt lige nå et par spørgsmål. Vi kan lige hurtigt nå et par spørgsmål mere her. Og det er Christian Nielsen fra Ribe. Han er 44 år. Han spørger, er der noget, du ikke kan? Og der må jeg jo bare svare nej. Det er der ikke. Det er der ikke, Christian. Det er bare... Det gælder hele tiden om at se muligheder frem for begrænsninger. Det er også det, jeg prøvede igen med Bjarnes cyklister og overbeviste dem om fra det her CC-hold, at de skal se på mulighederne frem for begrænsningerne. Det er den måde, man vinder en krig på, og det er den måde, man vinder et cykelløb på. Så for lige at vende tilbage til spørgsmålet, nej, der er ikke noget, jeg ikke kan.